Halløj alle sammen. I dag der er jeg taget til Hanstholm for at fange nogle havbars sammen med Anders fra Scandic Lures. Står lige derovre, den gut. Skal jeg så se, om vi kan overliste en havbars. Så se med i videoen lige om lidt. Så har Anders altså bid havbars. Den kommer lige her. Så kommer I lige op på moen, og så tager vi lige en havbars her, som Moni ikke troede på. Du er så vild, du er. Du er så vild, du er. Du er så vild. Fan, vi får den op. Ej, hvor er den flot. Hold kæft, den er flot, mand. Det vil sige, så er de her, og der er De flere. er her, der er flere, ja. Skal jeg holde din stang eller et eller andet, eller hvordan gør vi, Anders? Ja, men jeg tror godt, jeg kan løfte den, men heldigvis er en tung stang, jeg har. Ej, hvor er han vild. Du er så vild, du er. Yes. Den er i gang, Anders. Hvor langt ude? Ja, så er der en mere, venner. Ja. Flot, mand. Det er også en havbars. Ja. Endnu en havbars. Ja. Så flot, mand. De rykker, mand. Jeg tror faktisk, den er lidt større, den der, Anders. Ja. Kom herover til venstre. Jeg går lige lidt tilbage. Ja. Jeg har bare lige lagt min stang. Men ikke glider i vandet her. Ja, pas på. Ej, det er da flot. Jeg tror faktisk, den er på størrelse med den anden. Ja, jeg tror det. Nå, men jeg vil tage med Anders ud for at fange havbars ved vestkysten. Og han vil gerne lige forklare lidt om, hvordan man fanger dem. Så kan jeg også blive lidt klogere selv. Altså, her på vestkysten, der bruger jeg mest en 10-11 fod stang. Og det gør jeg, fordi at der er nogle mørke revler, man kan komme ud til, og der er altså perfekt med en 10 fod eller 11 fod stang og kaste derud. Og det, som jeg bruger mest her på vestkysten, det er stor agn. Og det er stor agn mellem 30 og 40 gram. Det er det, jeg har bedst erfaring med. Selvfølgelig kan du også tage den på mindre agn, når de er der. Men det med store agn, det er så fedt at kaste med. Og de går noget dybere, og de går noget vildere i vandet. Og det trigger bare de havbars. Stor trækrog som muligt, ikke ingen krog. Stor trækrog havbars har en kæmpe mund, og den skal nok tage den. Det skal være helt roligt. Og det der med havbarsen, i hvert fald i år, hvad jeg har oplevet, og lidt sidste år, det er, at de går noget længere ude, og de går dybt. Så spind stille og roligt. Sørg for, at din blink kommer dybt nok ned. Og det sker så mange gange også, hvor du får fat i bunden, når du mister et blink. Men that's the game. Men det der, jeg har haft mest erfaring, det er at spinde stille og roligt og ramme bunden næsten. Og få den. Der er mange, der tager dem på fluer også, det ved jeg. Der er også mange, der tager dem i overfladen. Det kan også godt lade sig gøre, når der er mange havbars. Men i de her tidspunkter, hvor der ikke er så mange, hvor de kun går i små stimer, så er det altså godt at komme helt ned. Eller eksempelvis bruge en flydring og komme længere ud. Jeg vil vise jer nogle blink, som jeg selv laver, har produceret specielt her til havbars fiskeriet på vestkysten. Og en af dem, som er virkelig, virkelig god, det er den vi kalder for Mahi 11. Den her, det er så en havbars farve. Det, der er specielt ved den, det er, mest af vægten ligger her i bagenden, og den falder hurtigt i spændstoppet. Og det er det, der er altafgørende her på vestkysten. Den skal bare falde hurtigst muligt i spændstoppet. Men som sagt, der kan bruges rigtig mange andre former for blink. Og de fanger alle sammen. Er der fisk, så bliver der også fanget fisk på den.
Så det er bare med at tage ud og prøve og give det en chance. Vejret er perfekt lige nu, så vi bliver her i hvert fald et stykke tid nu. Knækkerbræk.